Urtekram. Rene råvarer. Intet andet. Hej, hej, her er Ku Klux Klan. Velkommen i vort klubhus. Kom ind og snup et lan. Hej, hej, her er Ku Klux Klan. I sidste afsnit startede KKK Skovlunde på deres VM-sang, og nu skal de i gang med at øve den musical, som pappa har skrevet teksten til. Knut har fået lov til at bestemme, at musicalen skal handle om heste. Heste er populære, og Knut savner sin gamle hest. Vi har siddet op hele natten og skrevet på vores musical. Den er blevet rigtig god. Nu skal vi øve, og jeg glæder mig rigtig meget. Medlemmet Romer har dog en smule svært ved at lære sine replikker. Han er medvirket! Jeg siger dig! Han er med! Jeg siger dig! Jeg har mødt den hest, der er medvirket i Pippi! Antwerpen? Antwerpen? Hvad fanden skal det hest i Antwerpen? Jeg tabte mit hjerte til dig, min hest, på de hollandske antiller. Ja, jeg tabte mit hjerte til dig, min hest, på de hollandske antiller. Jeg tabte mit hjerte til dig, min hest, på de hollandske antiller. Vi ses i morgen.